der væsen. Du er begæst. Hans! Hans! Hans, er du ikke? Fæld mig frem til. Præcis. Blink, hænger. Det er så galt set. Det er sådan. Hvad er det for galt, hvor du er til? Ja, jeg kan bare se sådan så rundt og gøre dem. Herlig strop. Hvad? Mm. Ja. Så med det tange er man sådan frøer. Ja. Hvad var? Ja. Det er lagt om 16. Baguette er færdig. Bare ikke mærke, hvad så er der. Du med dig frøretryk. Ja. Papa, nej, tange, men det eksploderer, så det finger væk. Det gør, dem smidt det tange.